I 1872, da det her sted bliver bygget, der er det den mand, I kan se billedet af her, der får hele byggeriet opført. Men han får ikke bare opført et byggeri, han får også opført en have, fordi han var meget botanisk interesseret. Og så er det en todelt have, og den skal vi faktisk ned og se nu her. Den ene del af haven er faktisk en meget praktisk have. Det er en nyttehave, hvor fattiglemmerne skulle arbejde, men de skulle også sådan ligesom bidrage med afgrøder til fattigårdens drift. Så kan vi på min højre side faktisk se de her bede, hvor fattiglemmerne de har i bund og grund knoklet med at dyrke kål og kartofler. Det er især ældre mænd, kvinder, som har synes, at det her med at få lov til at komme ud og arbejde med noget grønt, har været et lyspunkt i en ellers meget monoton og nok kedelig hverdag. Den anden del af haven, vi skal se nu her, er altså helt anderledes. Hvor nyttehaven er sådan lige linjer, meget praktisk anlagt, og hvor man skulle kunne få nogle afgrøder igennem. Ja, så det her, det er kaptajn Hallas vision om en romantisk anlagt have efter tidens gældende, kan vi sige, idealer. Hallas bestemte, at der skulle være rindende vand. Så her der er der en lille bitte stråle af vand. Men hvis I forestiller jer, at vi går tilbage til slutningen af 1800-tallet, så har der været helt stille her. Og så har man kunne høre den der sagte rislende vand. Og jeg kan bare forestille mig, at Hallas han har siddet her. Der har nok været et lille hvidt havebord, og han har kunnet sidde og drikke en lille kop kaffe. Men i bund og grund, så er vi i en romantisk anlagt have med sådan et grottelignende nordisk fjeldlandskab. Fordi det var der moderne på det her tidspunkt. Og der skulle være et langt udsyn og rindende vand. Så det er ikke bare en have, som er bundet op til fattigården. Den er også bundet op til en særlig tid. Og så er det den eneste, der er blevet bevaret i hele Norden. Det er en perle. Kom og se den, oplev den.